Det griller sikkert det også bare. Det skal nok ja, når den får, når den får 400 volt, den skal den får 10 gange så meget, ikke? Det der kaffekrums her, skal I bruge det til noget? Nej. Jeg kan godt få det. Det er virkelig nogle mærkelige ting, han bliver spurgt om. Men... Let me...